Okay. Ja. Har du studienet eller noget lignende? Sådan indspo eller sådan noget? Nej. Okay. Hvad med chat? Bruger du chat? Overhovedet ikke. Okay, hvis du ikke, altså, vil du have bedre karakter, hvis du brugte hjælpemidler, tror du? Ja, det vil jeg nok. Hvorfor bruger du så ikke hjælpemidler? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det bliver betragtet som snyd på hele tiden. Så du bruger det heller ikke som inspiration? Nej, faktisk ikke. Det var bare alt. Jo. Tak fordi du var med. Det var fedt. Har du studienet eller noget lignende? Ja, det har jeg. Bruger du det i timerne? Nej. Bruger du det til opgaver? Ja, det gør jeg. Bruger du chat? Ja, det gør jeg også. Bruger du det til timerne? Ja, det gør jeg også. Og til opgaver? Ja, det afhænger lidt, ja. Men ja, forstår Tror du, du ville klare dig bedre, hvis du ikke brugte de her? Nej, det tror jeg ikke. Men Så du tror, at det gavner dig? ja, det tror jeg, det gør. Er du blevet taget i plagiat? Ja, det er. Bekymrer det dig? Nej, det gør det ikke. Det skete en gang. Det kan du ikke vurdere på. Så. Tak. Bruger du studienet eller lignende? Ja. Bruger du ChatGPT? Ja. Bruger du det i timerne? Ja. Bruger du det til dine opgaver? Ja. Klarer du dig bedre ved at bruge hjælpemidlerne? Ja. Tror du, du ville kunne få de samme karakterer, hvis du ikke brugte de her hjælpemidler? Ja, men det vil tage længere tid. Hvis du ikke brugte nogen hjælpemidler, tror du så, du ville klare dig bedre eller være i skolen? Lidt værre, men ikke så meget. Er du blevet taget i plagiat? Nej, det er jeg ikke. Er du bange for at blive taget i plagiat? Nej. Okay, tak for det. Tak fordi du kunne være her i dag. Det var så lidt. Og nu stiller vi nogle søde spørgsmål. Har du studienet eller noget lignende? Ja. Bruger du det i timerne? Hver gang. Bruger du det også til opgaver? Alle opgaver. Bruger du chat? GPT? Hver dag. Bruger du det til opgaver og timer? Ja. Det kunne klare dig lige så godt, hvis du ikke brugte det. Nej, Du har taget plagiat endnu. Er du bange for det, når du afleverer dine opgaver? Nej, for jeg er kold. Hvis du ikke brugte hjælpemidler, tror du så, du vil få cirka det samme karakter, eller vil du overhovedet ikke? Nej, ikke noget. Og så til sidst, er studienet værd at betale for? Ja, for fanden. Ja, det er muligt. Filmer du? Ja. Hej, tak fordi du kunne være her i dag. Tusind tak. Har du studienet eller noget lignende som inspo? Har jeg i hvert fald. Bruger du det i timerne og opgaver, eller kun en af dem? Ret ofte vil jeg så sige. Hvor så? Vi bruger Chris og Sepp. Chris, kom. Chris og Sepp, sæt jer i stolen. Sæt jer i stolen. Okay. Hej drenge, tak fordi I kunne være her i dag. Har I studienet eller noget lignende? Ja. Bruger I det til timerne? Ja. Bruger I det også til opgaver? Ja. Bruger I chat? Bruger I, så I bruger ikke chat? Okay. Er I blevet taget i plagiat endnu? Nej. Er I bange for det, når I afleverer jeres opgaver? Nej. Er det ikke lidt tidligt at have studierne de første G allerede? Det ved jeg ikke. Det hjælper meget. Vil I kunne få de samme karakterer, hvis I ikke havde de her hjælpemidler? Ja, det tror jeg. Måske. Tak. Okay, tak fordi du ville være her. Har du studienet eller noget lignende som inspo? Nej. Bruger du ChatGPT? Nej. Er det noget, du har tænkt dig at gøre i de næste par år? Tror du, du kunne klare dig lige så godt, hvis du ikke gjorde? Nej. Er du bange for at blive taget i plagiat, når du så en dag afleverer en opgave? Det var det. Tak fordi du lige ville tage tid til at svare på det her spørgsmål. Har du studienet eller noget lignende som inspo eller sådan noget? Ja, jeg er studienet. Ja. Bruger du det i timerne? Nej. Du bruger det kun til opgaver? Ja. Hvad med ChatGPT? Bruger du det? Nej. Tror du, du ville klare dig lige så godt, hvis du ikke brugte studienet til dine opgaver? Nej. Så er du blevet taget i plagiat endnu? Nej. Er du bange for det, når du afleverer dine opgaver? Nej. Okay, det var bare det.